Rico. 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 Undskyld, Mr. Ratchak. Lad os opsummere, i år har vi set på demokratiets fallit, og hvordan sociologer skabte kaos i verden, om hvordan veteranerne greb magten og fremtvang den stabilitet, der har eksisteret i generationer. Det ved I, men jeg har lært jer noget af betydning i år. Hvorfor har kun borgere stemmeret? Det er en belønning for, at det er jo tjent føderationen. Nej. Det, man får foræret, har ingen værdi. Når man stemmer, får man politisk magt. Man anerkender styrke, og styrke er vold. Vold er den højeste magt, som al anden magt udspringer af. Min mor siger, at vold aldrig løser noget. Hvad må en byråd i Hiroshima ville sige til det? Dig. De ville sikkert ikke sige noget. Rigtigt. Rå styrke har løst flere konflikter gennem tiderne end noget andet. Tanken om, at vold ikke løser noget, er ønsketænkning af værste skuffe. Folk, der glemmer det, betaler altid prisen. Rico, hvad er forskellen rent moralsk på en civilist og en borger? En borger påtager sig ansvaret for staten og forsvarer den med sit liv. Det gør en civilist ikke. Og er ikke citeret fra bogen, men forstår du det? Tror du på det? Det ved jeg ikke. Selvfølgelig ikke. Jeg tror ikke, I vil ane, hvad borgerpligt er, om så bed jeg i røven.